I mange år har det rygte verseret hårdnakket, at folk på Møn er særlig fromme og ydmyge, fordi man ser dem krybe omkring mellem sten og klipper under Møns klint. Men tro mig, det er det totale nonsens. Den sande grund til folks mærkelige adfærd, og det er den rene sandhed, er jeg, Rasselsten. I mellemtiden er jeg allerede blevet temmelig gammel. Sådan cirka 70 millioner år har jeg efterhånden overlevet. Men det er jo netop det, særegne hos mig. Der findes kun få som mig. Og man må være særdeles udholdende og have stor tålmodighed, når man vil finde mig. Runde flintesten med huller er der nemlig mange af her på stedet. Men kun meget sjældent finder man en, som også kan rasle. Her er min biografi. For ca. 70 millioner år siden levede jeg som kiselsvamp under det fornemme navn Plintosella squamosa i Østersøen. Efter min død var mit skelet i det øvre kridttid grundlaget for dannelsen af en flintestenskugle. Mellem de talrige tentakler eller arme, jeg havde, mens jeg levede, afsatte sig det fineste kalkslam, det vil sige kridt, hvor omkring der i løbet af tiden fastsatte sig flintesten i form af en kugle. Flinteskallen havde flere huller. Det stammer fra tentaklerne fra min forstenede svampekrop. Gennem disse huller kunne havvandet trænge ind i kuglen og skylle kridtstenene ud. Med tiden opløste sig også de skeletdele, der var forbundet med indersiden af skallen. Der blev kun en eller flere fossile skeletdele tilbage, som nu ligger løst i kuglens inderste rum og rasler, når man ryster kuglen. Deraf kommer navnet Rasselsten. Og den, der finder mig, føler sig som lykkens Pamfilius, og det hænder, at han kan bryde ud i urskrig. Derfor, når I under Møns klint møder mærkelige skabninger, der næsten ligger med næsen i strandstenene og laver mærkelige håndbevægelser, nemlig igen og igen holder en sten for øret og ryster den, ja, så lad være med at tilkalde en læge. Alt er i orden, og hvis de er glæde over Rasselstenen, opfør sig fjollet. Tag det roligt, vær eftergivende og bare glæd jer med den.